Ja, han er sød. En næse, ja. Har du også ører? Har en fin lille øre. Men jeg har masser af tøj. Putter du det Julius ved ham? Er det godt? Ja, Julius. Ned? Nej. Prøv at se, den er lidt tung. Den ligger vi herover. Og kan den sidde der, ikke? Stå der, så. Så står du bedre. Ja, han er sød, ikke? Og det er din lillebror? Lille.